Jeg hedder Maria, og jeg er 17 år gammel. Jeg har svømmet i HSK i mange år, siden jeg var 5 til jeg blev så 12 år. Og så, 13 år, og så efter det, så valgte jeg så at blive hjælpetræner i klubben. Og det har så været i 4 års tid nu. Og så skal jeg til at være træner her i næste sæson. Noget af det, jeg godt kan lide ved at arbejde netop på HSK, det er blandt andet det her ansvar, man får. Hvis man sammenligner med nogle af de venner, jeg har, så arbejder de i supermarkedet og står bag kassen osv., men jeg har et helt andet ansvar i og med, at jeg skal sørge for, at der er nogle børn, der får en god oplevelse, og de har nogle trygge rammer, da det trods alt er vand, de er i. Men også det her med, at jeg har ansvar for min sikkerhed og noget programplanlægning, og det synes jeg er rimelig godt i forhold til min fremtid, og hvad jeg skal senere hen, selvfølgelig er det godt på CV'et, men det er også meget en god erfaring at have med sig i forhold til, at det kun er et fritidsjob, som jeg har.